Så klokken 10:30. Klokken 10:30. Jeg er træt. Jeg har lavet 6 timers video i dag eller sådan. Jeg har helt sikkert ikke lyst til at uploade mere video nu. Det kan også godt være, at jeg først uploader den her morgen her. Men kontakttallet er positiv. Procenten er rekordhøj. Næsten 33%. 32,92, det mener jeg det allerhøjeste, er så nærmest det er en tredjedel af alle, som går ind og lader sig test, som er smittet. Så er der altså bare meget smidt i omløb. I går døde 41, i dag er det 3. Hvis der dør 30 om dagen, så er det altså 1000 om måneden. Det er det, jeg siger. Det kan godt være, at der ikke er så mange, der ligger i respirator, men der er altså stadig rigtig mange, der dør. Som dør med covid-19 jo, altså 30-40 om dagen, det er jo så langt over 1000 om måneden jo. Og nu er der over 1500 indlagte, stiger jo hver dag, så i løbet af en uge eller sådan noget, så er det over 2000, og så 2500, og så 3000. Så jeg tror, at de fleste, altså ligesom mig, de er træt af coronavirus og høre og læse. Der er heller ikke så mange, der bliver testet mere. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge test, fordi det der coronapas er jo coronapasset er jo ja, det skal man jo ikke bruge, hvis man skal på restauranter mere. Nej, man skal nok bruge nogle af de tests, skal man bruge, hvis man skal ud at rejse. Også dem, som arbejder inden for sundhedsvæsenet, inden der ældreplejen, de skal nok også vise de tests. Det er jeg ikke sikker på, det ved jeg ikke. Men jeg nåede så aldrig at se sådan et testcenter. Det er stadig vinter nu. Jeg har ikke tænkt mig at fare afsted til et andet coronavirus testcenter. Men antal døde globalt stiger vist stille og roligt. Men man kan godt se, at der er et fald. Der er et fald i ugen, stort fald i ugen i smitte. Så det var den der omikron coronavirus, der kom, og så gav den et kæmpe hop her. Så vi når der ikke op på 30 millioner tilfælde om ugen. Det tal falder så nok, det var så per 28 dage, det så nåede så op på et par 80, nogle 80 millioner. Det falder så nu. Men du kan se, der er ikke sådan noget fald, stigning er stoppet. Der er altså ikke noget sådan fald, lille mikrofald. Der er et mikrofald i antal dødstal. Det er sådan bare flat ud her. Så antal døde i USA stiger kraftigt. Det gør det. Det er op på snart 70.000. Jeg kan huske, det var nede på 38.000. Og de når så 1 million døde omkring 1. april eller sådan noget. Italien er ved at runde 10.000 døde hver 28. dag. Så det er så meget. Det er så 120.000 på et år. De er oppe på 151.000 døde på 2 år nu. Det vil sige, hvis det bliver nærmest fordoblet på et år. Så de der tal for Rusland kan man nok ikke stole på. Så der er mange, der dør det her. Det gør der. Det er så nærmest 350 om dagen, der dør i Italien. Det er så hver 8. Det skal ikke dække hver 30 dage. 28 gange 350, det er sådan, er jo nok de der 10.000. Det er så en stor by. Det er så en større by på 350 indbyggere. En lille by. Altså 350 indbyggere, det er jo mere end bare en lille landsby. En lille landsby kan jo være 50-100 mennesker. Altså næsten 400 mennesker, det er så større end landsby, det er så sådan en lille by. Med skoler og alt muligt andet måske. Og vi nærmer os de 6 millioner døde. Men som sagt, jeg har lavet rigtig meget video i dag. Jeg skal også lave en Netflix video, fordi jeg tænkte mig at ligge og se Tintin.